Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af You Laugh, You Lose Challenge med dårlige far jokes og dad jokes og baba jokes og baba SVDC. I dag har vi besøg af Mr. Harkon, yeah. Meine Bruder, so. Min gode brormand, den bedste bror i hele verden. Sorry. I dag er det Bilal og Attila versus Harkon. You don't even know. Harkon. You don't know. Skip it up. Harkon. You don't know. No sauce, only ketchup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Skal vi lege med Lego? Hva? Skal vi lege med Lego? Det har jeg aldrig gjort før. Skal vi lege med Lego? Sig det til den næste, du må åbne op. Skal vi lege med Lego? Skal vi lege med Lego? Jeg tror bare, vi hopper ud i det den her gang. Okay, Bilal, nu skal du høre. Hvad er det modsatte af bagsvær? Hvad er det? Fornem. En frisør til kunden. Hvordan vil de have håret? Kunden svarer, ligesom min far har det. Og hvordan har din far det? Kunden svarer igen, han har det godt, alhamdulillah. Jeg er færdig. Ja, ja. Hvordan får man en fest til at grine? Så husker jeg det. Hvordan får man en fest til at grine? Hvordan? Man putter den i kildevæld. Hvad sker der med en gåst, eller hvad sker der med en gåst, der fryser? Der sker ikke noget. Den har allerede gåsehud. Okay. Hvad sætter den ene væg til den anden væg? Hvad sagde den? Vi ses på hjørnet. Bror, man, ja, du ødelægger mig. Jeg svarer, du ødelægger mig fuldstændig. Hvorfor flyttede de tre små grise hjemmefra? Fordi deres mor var et svin. Giv jo lige tid til at svare. Hvad koster en hjort? Hvad koster den? Den er rådyr. Hvilke dyr hopper højere end Eiffeltårnet? Alle dyr fra Eiffeltårnet kan ikke hoppe. Hvad kalder man to lamaer, der laver drengestreger i Odense? Hvad? Balamager. Hvad er ligheden mellem en elefant og en pølse? Ingen af dem kan klatre på et træ. Mm. En elefant kan ikke klatre på et træ. Heller ikke en pølse. Jeg kan ikke tage ud. Du er færdig nu. Sabra. Shit, man. Are you ready? Are you ready? Hvad kalder man en hundkænguru? En hoppe? Hvorfor kan blinde ikke forstå en vits? De kan ikke se det sjove i det. Hvem er det, der har skrevet de her jokes til mig, mand? Hvorfor har en rullade ingen penge? Den er blevet rullet. I Kokkedal. Tror jeg. Hvad kalder man en høj person, der snakker for meget? Okay. En højtaler. To bøsser ude at køre bil. Og siger den ene til den anden. Hey, skynd dig.
og kører ind til siden. Jeg skal lige ud og have noget om bag. Wink, wink. Den ene fisk til den anden. Må jeg låne din kam? Den anden. Nej, jeg har skæld. Fisk og skæld. Har kan. Mm. Ja. Ja. Hvordan bliver man Superman? Man finder en telefonboks. Så ringer man til ham allerede. Tager telefonen. Du prøver hårdt nu, ikke? Mm-hmm. Jeg kan godt se det. Jeg ved det godt. Du holder meget igen. Mm. Den er svær. Hvilket bogstav kan flyve? Ender. Ender. Gør der flere ender på en gang. Rap, rap. Rap, rap, rap. Det lyder slet ikke som en and. Det lyder slet ikke som en and. Det går. Eller Anders Hein. Han siger, oh, oh. Okay. Hvad er ligheden med min blondine og en måge? Ved du ikke? De er begge to helt hvide på deres krop. Begge to helt hvide. Står der? Nej, Håkan, du er godt nok ude i den voldsomme ende, hva'? Mhm. Uh-huh. Frisøren. Ja. Vil du have håret tilbage? Kunden? Nej, du må godt beholde det. Det var det, vi havde for den her gang. Episode 3 af Try Not To Laugh. Challenge, far jokes, dårlige jokes, jokes. Men i hvert fald, Håkan, det var... Et point til os igen. Hvis I gerne vil se mere af Håkan i vores videoer, så husk at like den her video og kommentere. Håkan! Udover selvfølgelig, I tjekker alle jeres venner og hele Sylala og familie, forstår du? Tjek alle sammen. Og så... Helt stamt. Ja, og skriv... Håkan. Men i hvert fald husk at like vores Facebook-side, den her Attila. Del den, kommenter på videoen og tag alle jeres venner og veninder, fordi det her, det er for grineren, man. Oh, really? Hvis I vil have mere Bilal, skriv Bilal. Hvis I vil have mere Håkan, skriv Håkan. Jeg vil gerne have en shawarma. Vil du have en shawarma? Ja, skal vi få en shawarma? Skal vi lige ud og spise shawarma? Jeg er også blevet sulten af det her. Kom, lad os gå ud og spise en shawarma. Ja, kom. Vi ses, shababs. Shawarma!